Hej og velkommen til Frederikshavn. Vi er på Frederikshavn Rådhus, og vi kan se åbningstiderne med, hvor vores fotoudstilling Blues Lovers Feelings foregår herindefra. Og jeg har fået hjælp de sidste par dage af Sten og Gitte, og vi går ind og kigger på det nu. Ja, og vi er så kommet ind på Rådhuset, og vores udstilling, fotoudstillingen, den er lavet af Caro og Jürgen Axen fra Detmold nede i det sydtyske. Og vi var nede at hente den sidste uge, og nu har vi Blues Lovers Feeling. Caro og Jürgen, de har det der her blueslover.de. Og vi starter så herovre, og sidste års hovednavn. Og jeg kan starte med at sige faktisk, at der er 40 billeder her. Og cirka de halv af dem har været på Blues Level Blues Festival her i Frederikshavn tidligere. Sidste års festival, hovednavn, Sugar Ray Rayford. Og et af hovednavnene det her år, det er jo den kære Bernard Allison. Og så kører vi videre her til Alabama Mike og John Primer fra Chicago, Rio de Janeiro Blues Band. Og spiller for sidste år. Nej, han var forrige år og sidste år. Hvor lang tid hænger de her? De her, de bliver hængt op i dag den 4. oktober, og de er her til torsdag den 8. november. Og så bliver de flyttet op på Blues Level op i Arena Nord, og er deroppe i festivalen. Og der er Jørgen og Cargo, der også er til stede. Så skal vi have to af verdens bedste mundharpespillere. Vi har Dennis Grolin, som er med Nick Moss. Og så har vi Paul Lamb fra London. Og vi fortsætter med festivalartister. Ja, ja. Så her, der har vi nogle år tilbage haft nogle gange haft Dayuna Greenleaf fra Texas. Og så har vi Janis op fra Riga og fra Latvian Blues Band. Vi kommer hen til Larry Bell. Vi kommer ned til Kai Strauss fra Tyskland. Og så har vi Rick Estrin. Og Dima fra Registering of the Night Club. Og sidste år havde vi... Ja, vi havde faktisk Titris. Vi havde RJ Mitchell. Og så har vi Candia Thorvaldsen fra Nottingham. Og så har vi faktisk en af de mundharpespillere, der også gør sig på helt på den store klinge. Steve Western, også fra London. Og så er det jo altid melankolsk, at vi skal se på Mike Ledbetter. Han var vel her i 19, tror jeg, det var 19. Og vi går så rundt på Jürgen og Caro, de fik selv vel lov at bestemme, hvad for nogle billeder de gerne ville have vist. Og de har så taget nogle fra festivalen her, og de har taget nogle fra festivalen. Vi ved jo ikke, hvor de er fra, men de er helt fantastiske. Der er tre. Fotos bare med en sådan. Ja. Og så kommer den sidste herhen. Vi skal også huske at sige, at de her billeder, I ser på udstillingen, de kan købes. Man skal bare have dem bestilt inden sidst i oktober måned, så de kan nå at få dem printet og have dem med herop til festivalen, og så bliver de udleveret i byen. Men der er et mere, hvad jeg med saxofon, det er også rigtig charmerende der. Og så kommer den tyske saxofonist, Tommy Schmiller. Og derudover, så har vi vi skal vende os rundt her. Ja, det skal vi også. Han er desværre lige død for 14 dage siden. Tale Blacker fra Chicago. Og så er der Pogi. Han skulle have været sidst, men han kom ikke. Det fik vi igen. Og så har vi... vi har jo John Mayer. Det er jo The Godfather of Blues Blues. Og der er jo en af de vilde mundharpespillere, Jason Ritchie, og en anden af de store saxofonister, og en af de store pianister. Så de har virkelig fundet nogle gode artister, de har valgt ud på de billeder. Og så kommer vi til den væg her, hvor vi har Jamie Rogers, og det er en af Mississippi's stolte sønner, der er på vej frem også. Og Sydney Ellis, hun har boet i Europa i mange år, og jeg tror en masse af det. Vi har desværre ikke haft det, men det kunne jo være, det skete en dag.
Så skal vi herover. Hvad har vi herover? Ja, der har vi Christopher Buckman. Han kan godt lide at stå bunden af sig. Det er i hvert fald en kravlig. Og så Johnny Tucker. Så han er også en af dem, der har en god stemme. Jeg kan se, at Garazzi, han er lige i baggrunden. Anthony Garazzi. Og så her, der har vi jo så en lille flyer, der har man kan hjælpe sig med, hvis man vil se om, hvad der er. Og vi ved jo inde på hjemmesiden, der er en fantastisk spilleliste, hvor man, som man kan høre på Apple Music, Tidal og Spotify. Så har vi Frank Goldbasser. Han var faktisk på festivalen også, ser vi lige nu her, men han kom med her. Og så har vi Sakura og Bob Corrector, og så har vi et dansk. Jeg har trommeslageren Martin Seidelin fra Torbjørn Risager. Så. Og så har vi sluttet lidt herover de sidste. Der har vi en information, de har med. De har med omkring arrangementet her. Og så er der Sugar Queen, hun bor i Holland nu. Og så har vi Raphael, keyboard. Ham har vi på Djurs Bluesland. Det var også med Alex Schultz. Han bor i Østrig, Vienna. Og så er det andet The Dog Brass Band. Dem kender jeg ikke, men det har sin charme, det der. Og det er jo så sådan set det meste af det, der vil. Så Sten og jeg, vi vil sige tak for, at I kiggede med her. Og Karo og Jurgen, de vil være oppe på festivalen, og de vil være oppe i Arena Nord. Og det vil være den 10. og 11. november. Og så ses vi lige præcis der. Cup of coffee, two cups of tea, one for you, I need two for me, I see you like to wine and dine, yes I do baby, you get the glass, and I'll buy the wine.